Nu har vi igennem en del år brugt Metal Job Service og har fået nogle folk ind igennem tiden, som vi egentlig er vældig tilfreds med. Lige pt. Har vi en 5-6 mand, vi har fået igennem Job Service. Den største fordel ved at bruge Metal Job Service er, at vores kontaktperson har et godt kendskab til vores firma og kender vores behov. De personer, der kommer, de er absolut relevant og kan bruges i firmaet. Vi får ikke folk ud, vi først skal til at prøve af. Det er folk, de kan stå indenfor fra Metal, når de sender dem ud. Og det kommer via dialogen med vores kontaktperson. På bundlinjen giver det jo det, at når du får en mand ind, så er han effektiv fra dag 1 af. Fordi du finder den rigtige mand første gang.